Hej Cameron. Một bên
Jamen, for satan. Emma? Emma? Ja, jeg prøver på kontakt med dig for en time siden. Gå rundt der. Ned for enden af bygningen. Der er en sti, så du kan komme op til mig. Nej. Nu ser morgen op, da jeg er gået. Hej. Hvor der set dig? Det er morgen. Så jeg har været på TV-kampen.
en god dag. Nej. Det er fordi træneren han skal bruge det. Du har en god dag. Hvad? Der er en stil derovre. Og var på arbejde der? Ja, det var i går. Okay. Det er i morgen. Ja. Det var nok varmt i går på arbejde. Det var lidt mere, end skulle det. Så vi vil være ude i haven og nyde den dejlige sol. Ja, nemlig. Det var en god konfirmation jo til. Hun havde med en til konfirmationskål, som jeg havde til min konfirmation. Okay. Det var lidt sjovt. Men jo, den var god, det var bare noget underligt mad. Nå. Sådan lidt kort æbleskive. Jeg var engang smage på. Men ellers var det en god konfirmation. Ja, den fik måske bare lidt for meget drik til sidst. Hvad laver du søndag? Der kan vi en nyhedsvaris, ja. Skumfiduser. Mm? Det var hyggeligt. Det er et skidt sted, de her frispark der. Og stumt og skubbe i ryggen. Så. Der er ikke særlig mange, der klapper. Nej. Der var ikke så meget klappe, når det er de grønne. Jamen, de scorede ikke. Det er det. Så skal jeg vist holde maraton, Matador-maraton i Jonas også. På fredag. Okay. Så var det for is i skolen de 2 dage. De 2 timer. Så det var dejligt. Hvad med at gøre is?
Først så gjorde vores danske, og i dag så gjorde vores fysik og kemilærer. Jeg tror lidt, det var sådan en, fordi at der skete noget fysik og kemi i dag. Der er nogen, der lavede et forsøg forkert, så det sprang sådan noget syre i hovedet på dem. Ja. Så hende, der gjorde det, hun blev så ikke ramt, men de 2 andre, hun lavede forsøg med, blev ramt. Så den ene, hun har fået sådan en gips på hånden, fordi hun har fået sådan en syremark her, og plaster her og her på hovedet. Nej, det var ikke godt. Men det var også lidt dumt af hende, der var med deroppe, fordi hun havde fået besked på, når man skulle tage den her. Det gjorde hun så ikke, dengang jeg sagde det. Okay. Og jeg var så ikke rigtig med til forsøget. Altså jeg stillede tingene op, men jeg gik lidt væk, fordi vi havde fået at vide, at hvis man indånder det, så kunne man få vand i lungerne. Og det brød jeg mig ikke så meget om, fordi jeg får det til dårligt på mig. Så. Det var ikke så godt. Du kan godt spille lidt bedre. Har I selv sådan en stime? Nej, Filmer de altid heroppe? ikke altid, men Borup, han skal bruge det til hans... Det er jo utroligt smart at filme. Så er der også kun 34 dage til jer. Lyder det ikke helt vildt dejligt? Jo, Men det dårlige ved det er, at jeg slet ikke er så brune, som jeg så ud af væggen. Det er bare selv. Så når man får en kompliment på, hvor godt man ser ud med farve, så bliver man sådan lidt ked af det, fordi om et par dage, så er jeg bare lille hvide emma igen.
Nej, jeg tror det er fordi du føler at den er, og det er fordi det er klippe. Altså den måde det er klippet på, det er ikke klippet på samme måde som banen. Men jo, det kunne faktisk godt, når man håber, de har målt lige langt. Og det er rigtigt, det kunne godt se snyd herfra. Kald nu på en masse. Du skal for fanden åbne din mund. Du skal bare råbe igennem og komme ud der. Jeg har... Det var sådan, at han spiser de angriber til morgen. Mini kæmpebjørn. Må man godt det? Nej.
få lidt... Nej, jeg sagde jo, det var selvbrugende. Det er jo ikke mig. Men jeg har fået mange fra hende. Det kan jeg i hvert fald vinde på. Så skal det nok gå. Jeg tror måske, jeg har fået en lille smule fra. Det ved du da ikke, du er der på selvbrugende. Nej, jeg kan da se det. Hvordan? Du kan ikke se igennem. Nej, jeg kan se, du har fået noget sol. Mit mål er at blive så brun her i virkeligheden. Det kunne være rart. Der er sgu ikke ramt. Der er frisk luft i det. Så er det rigtigt. Jeg har mange fejlafleveringer i dag. Det er en godt opspil. Jeg håber ikke, det her tilbage. De klipper mig. Hvad? Jeg håber, at de klipper det ud nu. Nej, den er med. Så pas på, hvad du siger. Jeg kan også lige klippe en reklamepause imens der halver. Ja. Og du reklamerer for. Jeg prøver at finde på en video. Med med gjort det godt her. Hvem? Jonas? Nej, han er ikke i gang. Hvad er det nu? Hvad nu for? Det var bare, han siger, at den er ikke ude, den derovre, tror jeg ikke. Og det dømmer han heller ikke. Har Billy gjort det godt eller? Ja, han har gjort godt efter han kom hen. Han er faktisk med i 2 scoringer. Så hvad kan drengen godt lide at spise til? Til en filmaften. Ja, lige så. Fordi vi skal alle sammen se den, altså du er færdig, der er ikke nogen, der skal videre. Ja, jeg vil lave noget god frugt. Noget lækker frugt. Med noget råkrem til. Ja. Og jeg æder noget, det kan jeg godt lide.
bare i går, der tjente jeg 183 kroner. Sådan. Det var så også 3 timers arbejde, og så Jo. skal jeg... Men det er jo fedt at vide, at man får noget ud af det, man laver. Ikke? Men det er sådan lidt træls, det der med, at man får ikke nogen sidepause, så jeg skal gå i 3 timer og bare stå. Det er sådan jeg får så ondt i fødderne. Men det gode ved det er, at jeg bare må tage med hjem bagved. Så er rugbrød og fransk. Det er dejligt. Fint. Har de nogen chance mere? Og hjørne. Det er jo også en chance. Ja, Skal du ikke være så negativ for de chancer? det er heller ikke. Det er en chance. Jeg vil gerne kigge på, jeg vil gerne gøre noget igen, men jeg er bare nødt til at sige, Jo, han er ikke stor. Han ligner mig. Jeg var faktisk ikke større end ham. Var du ikke mega god? Jo, jeg spillede på første hold, men jeg var ikke... Jeg spillede meget, jeg var god mod en situationer. Og så noget hurtigt til at komme ud af det, men hvis det var sådan nogle, ligesom dem her, hvor de sidder højt oppe af det, så har man ikke en chance. Altid. Men så da jeg blev ældre, så voksede jeg det heldigvis. Ja, det var heldigt. Så kunne du følge med. Kom, vi kører den lige nu, drenge! Vi kører den lige! Det begyndte der i... Specielt 9. klasse voksede mig. Det er det heldige, at Nicolaj er vokset lidt før. Ja, det er... Du kan sige, det er morsdag, skal jeg være. Ja. Ja, det er heller ikke mega lang tid til fars. Så kan du godt Nej. forvente en lige så fabelagtig gave. Hun fik den så også 2 dage senere, fordi jeg havde haft så travlt. Og i går, der kunne jeg ikke nå den arbejde, så blev man ikke. Og Nicolaj var ikke helt sikker på, hvad det var. Ej, for satan, snak dem sammen. Er det din dåse? Du har da fået meget farve. Ja, det har jeg været ude at se fodbold. Men det bliver sådan lidt tilbage. Det gør jeg også. God solcreme. Du må bruge en meget højere faktor. Nej, jeg bruger faktor 30. Også her? Mm. Det vil være troligt, så Nej, men det er nok i dag, fordi jeg sad et sted og var ude og lave noget på arbejde, hvor der var helt vindstille, og solen bak bare ned. nu skal vi solcreme der. Nej. Far, du er mit solcremesforbillede. Nu er jeg skuffet.